aften. Tak fordi I kiggede med. Vi ses. Om lidt tager superkokken Bo Bæk til Løgstør, hvor Annette og Anissa planlægger at overtage en restaurant. Bøvlet er bare, at restauranten alt for længe har stået med kniven for struben. Se med lige om lidt. Sandhedens time næste gang. Så du tænker, hvis I kan overleve sandhedens time, så kan I klare det hele? Ja. Tænder du på at blive spanket? Det gør jeg, skal du sige. Det er der ikke til. Jamen, pisken er købt. Hun skal bare lære at bruge den. I sidder her jo for at få nogle svar om hinandens følelser. Stoler du på din kæreste, Kasper? Har du nogensinde bedt din kæreste Karina om at vælge imellem dig og hendes hjerneskadede søn? Se, hvordan det går kæresteparet Kasper og Karina, der har sat sig i den røde stol sammen. Der vil være løsninger. NCIS. Der vil være løsninger, når NCIS er tilbage. NCIS nye afsnit 24. maj på TV3. Her på TV3 tager vi med Bo Bæk til Løgstør i Med kniven for struben. TV3 Plus er med speedwaykøreren Nicki Pedersen i Göteborg til Sveriges Grand Prix. Og TV3 Puls viser lige nu finalen i det sjove slankeprogram Dans Dællerne af.